blev til 0 fejl for Mette Henriksen i tiden 68,22. Den har givet startsignal til Trine Jonsen. Start nummer 3, Anne-Sophie Andreasen, må komme med på banen og holde sig klar. Og på opvarmningen bliver vist til Anne-Kjær Pedersen om at gøre sig klar. Vi skal frem til startlinjen. Det er start nummer 3, Anne-Sophie Andreasen. Start nummer 4, det er Anne-Kjær Pedersen, må komme med på banen og holde sig klar. Og Silke Lady holder klar på